Velkommen til Tandhjulet. Jeg står i Ålestrup på et cykelmuseum sammen med Jonna. Og Jonna, vi er kommet ind i den ældste afdeling her, siger du? Ja, vi står i museets ældste afdeling, og vores ældste 2 cykler er begge to fra 1865. Og den gule her, det er faktisk en af verdens ældste racer. Man begyndte i 1860 at lave cykler med pedaler. De er bygget op i fjederstål, og så er det smallere vognhjul, og så satte man pedaler på. Og så havde man en vejer, der gik ned her, og den bremser, og så den virkecyklen. Og du sagde, hvad vejede den her cykel? Den vejer cirka 65 kilo. 65 kilo. Og den har faktisk været brugt i 1867 i Runeløbet. Altså man har simpelthen kørt cykelløben på den der? Jep. Okay. Og lige lidt mere cykelhistorie. Umiddelbart efter, så begyndte man at lave væltepedalen. Den er bygget op på en helt anden måde. Den er bygget op i jern, og med jernhjule, og med jæder, og så fast gummi. Og problemet var jo at komme op og holde balancen, fordi der er så kort afstand imellem sædet og så styret. Ja. Og der brugte man den her lille flyvepind og sætte sin venstre fod, og så kravlede man faktisk op, men man lader sig lidt bagover, for lader man sig for meget forover, så kommer man over, simpelthen over styre og vælte. Ja, okay. Der var jo ikke friløb på, nej. Og det var det jo heller i de første med kæder, der var jo heller ikke friløb på. Og det var samme system med at komme op med venstre fod, og så med højre satte man i gang, og så på den måde, så cyklede man. Ja, okay. Og der var jo fast gummi på, indtil lige før århundredeskiftet, og der var også, som jeg sagde, friløbet, det kom også først omkring århundredeskiftet. Hvor mange cykler har I? Ja. Vi har stadig mellem 1.500 og 200 cykler. Okay. Varianter. Ja, okay. Hvis man vil komme og se flere cykler, så er man velkommen her til Ålestrup Cykelmuseum. Vi slutter af her for Tandhjulet.